Welcome to the Daily L Show starring Frederik Milkje and Liza Rad. Oh, yeah. Let's get to it. Vi har 3 modstande i dette kredsløb. En på 22 ohm, den kalder vi R1. En på 110 ohm, den kalder vi R2. En på 120 ohm, den kalder vi R3. Spændingsforskellen i kredsløbet er 9 volt. Over to you, Frederik. For at udregne erstatningsmodstanden i vores parallelforbindelse bruger vi denne formel, som siger 1 over R2 plus 1 over R3 i minus første, og det giver så 57,391 ohm. Det kan vi bruge til at udregne den totale erstatningsmodstand i vores kredsløb, hvilket er R1 plus R parallel, og det er lige med 79,391 ohm. Ved at bruge Ohms lov kan vi udregne den totale strømstyrke ved at sige I total lige med U divideret med R total. Altså spændingsforskellen over den totale modstand. Her giver den 0,113 ampere. Ved hjælp af samme formel kan vi udregne spændingsfaldet over hver modstand. U1 lige med R1 gange I total. Altså spændingsfaldet er lige modstanden gange den totale strømstyrke. Denne giver 2,494 volt. U2 og 3 lige med R parallel gange I total. Altså spænding er lige modstanden gange den totale strømstyrke. Vi har kun én udregning til begge modstande i parallelforbindelsen, da spændingsforskellen altid er ens over begge modstande. Denne giver 6,506 volt. Ved igen at bruge Ohms lov, kan vi udregne strømstyrken over de enkelte modstande. Formlen, der blev brugt til alle de 3 udregninger her, er I er lige U over R. Altså strømstyrken er lige spændingsforskellen over modstanden. Ved den første modstand, altså den på 22 ohm, det er den her, giver 0,113 ampere, hvilket er det samme som den totale strømstyrke. Ved de sidste 2, altså parallelforbindelsen, har strømmen delt sig over de 2 modstande, og strømmen vil altid tage den letteste vej, så der går selvfølgelig mest strøm igennem den vej, der har lavest modstand. Det er denne. Dermed får vi vores 110 ohms modstand til at få 0,059 ampere igennem sig, mens vores 120 ohms modstand får 0,054 ampere igennem sig. For at bevise, at dette passer, kan vi bruge Kirchhoffs første lov, der beskriver, at den strømstyrke, der løber ind i et knudepunkt, vil være den samme som den, der kommer ud. Her kan vi se, at vores udregning dermed passer, da I2, altså denne, plus I3, denne, giver 113 ampere, hvilket er vores totale strømstyrke. Nå Kenneth, er du rigtig i stødet i dag? Okay, den her joke, den var ret stødende. Jeg er helt elektrisk med de her jokes i dag. Du skal ikke være så negativ, Kenneth. Tak for i aften.